Først skal vi snakke om stop loss. Og stop loss, det er der jo rigtig mange investorer, der det skal de ikke have noget med at gøre, fordi de bliver altid stoppet ud lige inden, at aktien den vender, og så kører skyder aktien mod himlen, og så kommer de ikke med. Et stop loss, det er vores sikkerhedsventil. Nu sidder jeg her. Det er vores sikkerhedsventil, som sikrer os, at vi ikke taber, eller at vi ikke får de her unødige tab. Og stop loss er simpelthen vitalt for vores R-strategi. Du kan ikke gennemføre R-strategien uden at sætte et stop loss også. Og når vi nu sætter det, så laver vi en bracket order, det kommer vi ind på lige midt, når vi snakker ordertyper i mailer, viser lidt, hvordan det her er. Men dit stop loss, den gør, at når du nu starter din handel, du lægger din handel ud til at købe noget, så samtidig med at du gør det, så lægger du dit stop loss ind. Det er det, vi snakker om næste par dage, hvor stop loss er væk. Det er en del af kursus. Og det, der så sker, er, at hvis aktien modsat det, vi regner med, ikke går op og bliver mere værd, men rent faktisk begynder at dale af uforklarlige årsager, det kan være dårlige nyheder eller et eller andet, så vil dit stop loss trigger helt af sig selv, når nu aktiekursen kommer derned, hvor du har bestemt, at hertil og ikke længere. Og det er lige meget, om du er på arbejde, ude og gå en tur med hunden, eller laver noget helt andet. Du behøver ikke sidde ved computeren og have den mail åben. Det gør den helt automatisk selv. Så det her, det er din sikring mod ikke at tage penge. Placeringen af stop losset, det er det, vi skal snakke om næste par dage. For det er jo det, der gør, at hvis du tænker dig om og placerer den rigtigt, så bliver du ikke stoppet ud, når den lige laver en S-køb, som aktien nu gør hele tiden på alle tidshorisonter. Yes. Godt så, det var stop loss. Vi kommer til at snakke meget mere om det. Vi laver lige et lynhurtigt eksempel her, hvor vi har en given aktie, og vi har her kurs 146,62 i dag, og vi vil selvfølgelig ind på en retest, og vi vil ind her lidt længere ned, og vores stop loss, den lægger vi længere ned. Vi snakker jo ikke om placering af stop loss i dag, nu lægger vi bare linjen. Så hernede, der lægger vi vores stop loss, og heroppe, der lægger vi vores købsordre. Det vi jo så gerne vil have nu, det vi tænker os er, at aktien den skal bare mod nord, den skal bare opad. Men hvis nu, at den ikke gør, så kommer vi ind, så køber en aktie, det kan godt være, at den går lidt opad, det er jo meget fint, så er vi glade, og så i løbet af dagen, eller dage nød, det kan være uger, så går den ned, og måske daler den, der kan vi sige, det gjorde den jo herovre, ikke også, det kan jo være, den skal ind i en bear trend nu, så stopper den til. Det kan være, at du er på ferie, eller du laver et eller andet, og ikke lige har haft tid til at passe dine aktier. Bing! Din mæler sørger det for dig. Du har kun tabt det, du er klar til at tabe. Du har sikret din formue nu. Du kan stadigvæk gå ud og tage en ny trade i morgen. Havde du ikke haft et stop loss, og du havde været på ferie, eller du ikke lige haft tid til at kigge på din aktie i en uge eller en måned, fordi du er altså mega travlt lige i øjeblikket, jamen så kan det jo være, at aktien bare daler og daler og daler. Et godt eksempel er, tilbage i 18, der havde jeg et Danske Bank-aktie. Så kom der en hvidvasksag, og jeg havde ikke stop loss på, så der gik lige nogle dage, inden jeg fandt ud af, at den er droppet helt vildt. Så jeg havde den deroppe på toppen, og den droppede ned og kom ud, men jeg havde et kæmpe tab, fordi jeg ikke havde stop loss. Siden da har jeg haft stop loss på alting, altid, også mine investeringer. Så det er det stop loss, jeg gør. Den sikrer dig mod at tabe. Fordi en aktie, der kan du risikere at tabe hele det investerede beløb, men du gør det sjældent, fordi så skal den hele vejen i kurs 0, og det sker meget sjældent. Men du kan alligevel tabe en anden ting end det. Så stop losset, det er din sikring mod, at det skal ske. Lige om lidt, så kommer vi til at snakke lidt om moving stop loss. Men det vil vi ikke snakke om lige nu. Det gør vi lige om lidt. Giv mig lige et, hvis det her med stop loss, det giver mening. Og du spørger om procent, Søren, i forhold til stop loss. Det snakker vi om, det kommer vi ind på lige om et øjeblik. Vi bruger den tekniske analyse og ikke procent til at definere, hvor skal stop loss ligge. Og det er meget modsat mange andre. Så, når vi snakker R-systemet lige om lidt, så vil jeg vende op og ned på en hel masse ting, som I troede var standard måden at købe aktier på. Men det er jo derfor, man tager på kursus for at få noget ny viden. Lad os se, om vi kan få den til den næste. Her har vi den her bracket order, jeg talte om lige før. Når nu jeg går ind og lægger en ordre ind, den her, det er i Interactive Brokers. Jeg kunne ikke lige på stående fod lige få lavet screenshotet af Saxo, det skulle jeg selvfølgelig have gjort.
Men det vi ser her er, at jeg har sat en limit order op, det taler vi om lige om lidt, og køber til den her pris. Samtidig jeg gør med det her, så har jeg simpelthen en bracket order sat op. Og det er lidt forskelligt. Nordnet, Saxo kan det samme. Jeg ved i hvert fald, Saxo kan Nordnet er lidt mere besværligt. Men samtidig med, at jeg lægger min købsordre ind på aktien, der lægger jeg min stoporder ind. Den er selvfølgelig ikke den samme pris. Jeg ved godt, det er den samme pris, der står lige nu. Det er selvfølgelig den samme pris, den er selvfølgelig lavere. Igen, der hvor vi ligger stoplosset, det finder vi, viser jeg i morgen. I dag, der snakker vi bare om vigtigheden af stoploss, og vi snakker om R-metoden, og så går vi ind og applikerer det på noget teknisk analyse i morgen. Samtidig med, at vi har stoploss ind, så lægger vi også profit taker ind. Og det betyder, at nu har vi sikret os. Vi er simpelthen på begge sider af handlen, så når vi bliver fed på den her handel, når vi får købt aktien, så kan vi med sindsro gå vores vej, tage på ferie eller have travlt på arbejde, og vi ved, at hvis aktien den falder, så mister vi kun det, vi er klar til. Men hvis aktien går den rigtige vej, så har vi fundet der, hvor vi gerne vil ud af aktien, tager vi vores profit, stikker pengene i lommen, og når jeg så næste gang jeg åbner den, så står der bare flere penge på kontoen. Det er til at have med at gøre. Det er det. Yes. Vi klikker videre. Yes. Så er der garanteret nogle af jer, som har fundet, funktionen trailing stop ude i Saxo og alle mulige andre. Og her kan vi måske snakke lidt om procenter og alt muligt andet. Men i bund og grund, så er trailing stop, det betyder, at når nu du har din initiale handel, den har vi herover, du køber på den grønne linje her, og dit initiale stop loss, det ligger hernede. Efterhånden, og vi kan se, vi købte nok aktien her, ikke? Og efterhånden, som den er kravlet opad, så har vi så flyttet vores stop loss herfra og herop til. Så lad os håbe, at det var først var herover, vi flyttede det, for så ellers ville vi stoppe ud. Men efterhånden som vi har succes, efterhånden som aktien den kravler opad, der kan vi flytte vores stop loss stille og roligt opad. Og snart vi får den på nordsiden af den grønne linje, så kan vi ikke tabe på handlen. Det er ikke så dumt. Selve det her med at flytte stop loss, det vil vi komme meget mere i detaljen i sidenhen. Det er simpelthen en kunst i sig selv. Men nok at vide er det, at man kan lave de her trading stop loss. Vi bruger den tekniske analyse til at bestemme, altså vi har simpelthen nogle meget specifikke strategier for, hvordan vi flytter stop loss. De ligger faktisk ude i blogindlæg ude på vores blog, på vores hjemmeside. Ellers så kan du sætte den ind til 10%, eller hvad du nu vil, ind på din mailer. Det vil jeg anbefale, at du gør med dine investeringer, og ikke dine trades. Den sidste ting er, vi kan kun rykke vores stop loss en vej, og det er opad. Aldrig nogensinde nedad. Fordi så forøger vi vores risiko lige pludselig. Lige pludselig, så kan vi tabe mindre, end vi var klar til. Så lad være med at blive grebet af panik, når aktien gør det der, for det gør aktien hele tiden, og det er naturligt. Bare sørg for, at du har brugt din tekniske analyse, så du bliver stoppet ud. Og bliver du stoppet ud, jamen så er du stadigvæk i plus den her dag her. Du har ikke tabt noget. Alt er fint. Du kan komme ind i en ny handel.